Det er ikke fordi, vi ikke har gennemgået bøger i Bibelen tidligere. Jeg husker en serie, vi havde i Bjergprædiken, jeg tror det var 16 søndag, og den her var kun 15, fordi jeg tænkte, en gang i kapitel 2 og 3, det må være nok, fordi den handlede om synd, og vi skal jo ud af synden. Så de to kapitler, der handlede om det, tog vi på en søndag, så det er 15 søndage. Vi har før gennemgået Kolossenserbrevet og Filipperbrevet og 1. Johannesbrev og andre breve, men det er som om Romerbrevet her er et helt særligt brev. Og jeg håber, at du har læst det og taget det til dig, fordi der er bare så meget guld i det, Paulus han skriver. Gad vide, hvordan tilstanden er i Rom i dag, i kirken der. Gad vide, hvis vi tog derned og undersøgt, hvordan menigheden havde det dernede nu. Gad vide, om vi kunne få en venskabskirke dernede. Hvem kunne tænke sig det? Jeg har ikke nogen måde at komme derned og prædike en gang i fortalet. Det kunne være herligt. Men i hvert fald så har vi været i den her bog. Oh, er der en, der kunne hente? Den er fjernbetjeningen. Den har jeg glemt. Så er jeg helt lost, jo. Hvis ikke jeg kan skifte de her. Så skal jeg lige have den med. Åh, tak skal du have. Åh, service. Tusind tak. Vi har jo kaldt det for Guds kraft til frelse. Og evangeliet ifølge Romerbrevet. Og jeg tror, vi nåede at få tre af de første overskrifter med, og så gik vi lidt død der. Men den tekst, som vi skal læse i dag, har vi i Romerne kapitel 16 og vers 25. Og har du fået Bibelen med i dag, så håber jeg, at du slår den op. Og lad den forblive, være slået op, så vi sikrer, at vi bygger på det, som står skrevet. Og vi har fundament i det, som er Guds eget ord. Hans evangelium. Der står her i vers 25. Ham, som formår at styrke jer med mit evangelium og Jesu Kristi budskab. Med åbenbaringen af den hemmelighed, der har været hyldet i tavshed i evige tider, men som nu er bragt for dagen og gennem profetiske skrifter på den evige Guds befaling, gjort kendt for alle folkeslag for at føre dem til troslydighed. Ham, den eneste vise Gud, være ære ved Jesus Kristus til evig tid. Amen. Jeg ved ikke, hvis du har været i kirke før, så har du nogle gange oplevet en præst. Det er i hvert fald ikke mig, men der kunne have været andre, som i afslutningen af en prædiken lige har bedt en bøn, og så i den bøn måske lige holdt en ny prædiken. Er nogen af jer, der har oplevet det? Sådan en afslutningsbøn prædiken, det kunne også godt have været mig. Nu er jeg helt ærlig. Jeg fornemmer, at det er lidt det, Paulus er ude i her. Han slutter ofte brevene med en hilsen, men det er som om, at her beder han en bøn. Han hylder Gud. Han tager faktisk lige, og så løber igennem overskrifterne fra hele brevet. Og så repeterer han lige, hvad det er, han ville med brevet. Og det, som jeg kunne tænke mig at betone i det her dag, det er, at Gud vil styrke dig ved evangeliet. Gud vil styrke dig ved evangeliet. Det vil han gøre i dag, det vil han gøre i morgen, det vil han gøre om 5 år, det vil han gøre om 10 år, det vil han gøre konstant. Gud styrker ved sit ord. Og når vi læser i Romerbrevet, så kan vi ligesom se en ramme, der er lagt ind omkring det. Romerne 1, vers 16, der siger Paulus, for jeg skammer mig ikke ved evangeliet, det er Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Her siger Paulus, i evangeliet er der kraft til begyndelsen på det kristne liv. Til at komme ind i det. Frelse, soso, og blive hel, at blive fuldstændig, at blive genoprettet, blive helet, blive helbredt. Alt det, der ligger i dette ord, er kickstarteren ind i det kristne liv. Og det tror jeg, alle kristne ved. Og det tror jeg, alle kristne er klar over, at du kan kun ved evangeliet blive frelst. Blive tilgivet for kendskab til Gud. Men nu er det som om, Paulus slutter Romerbrevet med en anden side, som jeg fornemmer, vi nogle gange glemmer. Nemlig den side, at evangeliet er ikke bare det, der får dig ind i det kristne liv. Det er ikke bare døren ind til det kristne liv, men det er selve det kristne liv. Evangeliet skal styrke dig hver eneste dag, og du bliver aldrig så gammel i troen, at du kan sige, at jeg har forladt evangeliet. Du kommer til at blive ved med at leve ved evangeliet og blive styrket ved evangeliet. Jeg husker, da jeg startede her i kirken som ungdomspræst, kom fra bibelskole og var meget optaget af flere spidsfindigheder, specielt om i de små profeter. Jeg havde sådan en tendens til, at jeg gerne ville prøve at finde nogle nischer.
og tale om ting, som måske ikke selv jeg havde hørt talt om, og et eller andet skriftet i Sefanias eller Obedias, og et eller andet med indretning i tabernaklet, set i lyset af farven på rytterne i åbenbaringsbogen, eller andre spændende ting. Og jeg prædikede løs over for de stakkels unge, der var i kirken. og så en dag, så var der en af lederne i menighedsrådet, der tog mig til side, og han tog mig faktisk ud i en skov. Og så skulle vi gå derude og tænke, nå, nu er klokken slået. Og så siger han på et tidspunkt til mig, Dan, det er spændende at lytte til dig. Men han siger, hvad er det lige, der er blevet af Jesus? Hvad er det lige, der er blevet ved evangeliet? Hvad er det lige, der er blevet af Jesus død på korset og opstandelsen? Hvad er det lige, der er blevet kernen? Og jeg husker det, som var det i går, at det ramte mig ind i mit liv. Jeg tænkte, hvad har du gjort? Hvad er der sket med dig? Har du forladt det centrale? Og det ledte mig ind i en åndelig fornyelse, som jeg igen og igen har behov for at komme tilbage til, at evangeliet er ikke noget, du vokser fra. Det er noget, du vokser dybere ind i. Det er kickstarten på det kristne liv, men det er også benzinen, og det er målområdet. Så du skal aldrig nogensinde forlade evangeliet. Det skal styrke dig hver eneste dag. Det skal styrke dig hver eneste time. Og det er det, du skal fylde dig med. Og så kan det godt være, at du får dybde på, og du får køl på, og du får endnu mere dybde på grundvolden. Men du bliver aldrig nogensinde klogere end evangeliet om Jesus Kristus. Amen. Så du kommer til at bruge det ligesom, når du har lært alfabetet. Så er det jo ikke sådan, du siger, nu gider jeg ikke alfabeter mere. Det var børnehaveklasse og første og anden klasse. Nu går jeg sandelig videre. Nej, så bruger du alfabetet til nu at formulere nye ting og skrive og regne. Nej, det er noget vrøvligt. Du, så er det ligninger måske. Ja, jeg ved det ikke. Men evangeliet bliver en del af dig, og du må aldrig give slip på det. Jeg tror, der er nogen i dag, som har brug for at komme tilbage til den første kærlighed til evangeliet om Jesus Kristus. Det er vores styrke. Det er vores beskyttelse. Det er der, Gud vil gøre noget for os. Og nu er jeg så glad for, at Maria har givet mig en lille kulisse her. Fordi hvis du læser Efeserne kapitel 6, så står der om den fulde rustning. Der står om åndens sværd. Og der står om troens skjold. Og der står om retfærdighedens brynje. Og der står om sandhedens bælte. Og der står om villighedens sko. Og hvad er det? Det er evangeliet, som er din beskyttelse. Evangeliet er din beskyttelse. Og der hvor du slipper evangeliet, så bliver du en soldat uden beskyttelse, uden rustning. Og derfor må du holde fast i evangeliet. Forstod du det? Jeg ved ikke, hvorfor den kom med der. Hvad er det så at blive styrket? Og her så opdagede jeg, at ordet for styrke, det er et ord, som rummer en dybde, som der ofte ligger. Det er stairizo, som er ordet, og det betyder at støtte, at stabilisere, at styrke, at bekræfte, hjælp til at stå fast, og så at ordne noget fuldstændigt. Det er det, evangeliet gør, og det er det, Gud bruger evangeliet til i dit liv. For at støtte dig, for at stabilisere din tro, for at bekræfte din retfærdiggørelse, din identitet i Gud, hvem du er i Kristus. Det bruger Gud evangeliet til. Han ordner dig fuldstændig. Og så vil jeg gerne i dag svare på, hvilke områder er det så Gud vil styrke dig i ved evangeliet? Og der har jeg tre områder, jeg gerne vil slå fast. Det er budskabet, det er fællesskabet, og så er det discipleskabet. Og det er ud fra det her afsnit, Romerne 16. Og Jesus, vi beder om, at du må være inspirerende for vores hjerter ved dit ord, ved evangeliet, at du vil åbne vores hjertes øjne, så vi ser, hvad vi har fået i dig. Led os tilbage til det første udgangspunkt, så vi kan blive ledt fremad af den rigtige, sande vej. Amen. Det første, det er, at Gud vil styrke din tro på budskabet gennem evangeliet. Paulus siger, for jeg længes efter at se jer, for jeg kan give jer åndens gaver, så I kan blive styrket, står der her i prologen til Romerbrevet. Det er det samme ord, styrket, eller rettere, så vi sammen kan opmuntres ved vores fælles tro, jer som en. Det er som om Paulus siger, at grunden til, at jeg skriver Romerbrevet, og det jeg vil komme med til jer, når jeg ankommer hos jer, så er det evangeliet. Det er det, der skal styrke jeres tro. Det er det, som kommer til at forene os i, hvem det er, vi har med at gøre, nemlig Jesus Kristus. Han vidste også godt, når vi rører ved evangeliet, så begynder ånden at flytte på sig. Så er det Helligåndens mulighed for at virke. Fordi Helligåndens opgave, det er hele tiden at herliggøre Jesus. Det er hele tiden at pege på ham og løfte ham op. Og det kan han kun der, hvor Jesus bliver nævnt. Jesus bliver forkyndt. Korset bliver malet.
så kommer Helligånden. Og derfor så er det så vigtigt, vi har fokus på det centrale, at det er Jesus, som er kilden til vores forkyndelse. Og så spørger jeg dig, er evangeliet blevet dit? Paulus siger nemlig, ham som formår at styrke jer med mit evangelie. Paulus tog ejerskab i evangeliet. Det var blevet så personligt for ham, som var det talt kun til ham. Og jeg spørger dig, har du det forhold til evangeliet, det glade budskab om Jesus Kristus? Det er mit evangelie. Det er mit. Det er Guds ord til mig. Budskabet om, at det er gjort. At du ikke skal ase og mase. Budskabet om, at Jesus gik i dit sted. Budskabet om, at du er gjort retfærdig. At du er afsluttet, færdig, gjort ved troen på Jesus Kristus, da han blev et sonoffer for din skyld. Er du klar over, at du er sat fri for loven? Er du klar over, at der ikke er nogen fordømmelse? Det er dit budskab. Kunne du sige det til en ven? Kunne du sige, det er mit evangelium? Det er mit evangelium. Så langt var Paulus i oplevelsen af kraften i det budskab her. Så spørger jeg dig også, har evangeliet gjort Jesus til hovedpersonen i dit liv? For han kalder det også for Jesu Kristi budskab. Eller som en oversættelse siger, budskabet om Jesus. Når Paulus i introen til Romerbrevet ligesom skal fortælle, hvad det er, han vil, så siger han i kapitel 1, vers 3, evangeliet om hans søn, Jesus Kristus. Vores budskab, det er en person. Vi prædiker ikke religion, vi prædiker en person. Vi prædiker Jesus Kristus. Og han kommer nær ved prædikens storskab. Om det er din mund fra din frokoststol, eller det er min mund fra en prædikestol, det er ikke afgørende. Jesus kommer nær, hvor evangeliet bliver talt. Og troet, og elsket, og løftet op. Så spørger jeg dig videre. Er evangeliet blevet som en åbenbaring af en hemmelighed for dig? Ordet åbenbaring betyder en afsløring, som om tæppet bliver taget væk fra en ny statue, og du ser det pludselig. Og det kommer, at du sidder hjemme i stuen og har fulgt med i de her programmer på tv, og du sidder og tænker, jamen det er volapyk for mig, hvordan kan de tro det? Så vil jeg sige, evangeliet kan ikke forklares, det må erfares. Og det sker ved en åbenbaring. Det sker ved, at dit hjertes øjne åbnes, så du ser Jesus. Tro det er at se med hjertet, ikke altid at forstå med hovedet, det kan du også godt komme til, fordi Helligånden oplyser din sind og din tanke, men du skal vide, at den dag Jesus kommer ind i dit liv, så viser han sig for dig, og du pludselig, så den lille tro, den bliver personlig på Jesus Kristus. Det var en hemmelighed, men pludselig så bliver det åbenbart. Så har jeg et andet spørgsmål. Ser du evangeliet om Jesus, når du læser alle Bibelens bøger? Paulus han siger sådan her, at det nu er bragt for dagen gennem profetiske skrifter på den evige Guds befaling. Ved du godt, at lige meget hvor du så bevæger dig hen i Bibelen, fra cover til cover, så er det tænkt for at vise Jesus. Ved du, når du læser 1. Mosebog, når du læser om kvinden sidder, der skal knuse slangens hoved, ved du så, at det er Jesus, der tales om? Ved du, at Josef, der blev solgt for 30 sølvpenge, ved du, at det er en historie, hvor han bliver et forbillede på Jesus? Og sådan kan du gå igennem bog efter bog, og så kan du se Jesus, du kan se evangeliet, du kan se i skrifterne, hvad der blev sagt om ham. Der står i Esajas bogen 53, om det lam, som blev slagtet. Der står, han blev knust for vores overtrædelse. Der står, vi ved hans sår har fået lægedom. Alle disse ord kommer fra det gamle testamente, og når vi læser det gamle i lyset af det nye, så kommer der liv i det, og det bliver til forvandling og til opbyggelse. Og det må vi forstå. Evangeliet er det gamle testamente i lyset af det nye, og det er det nye, der bygger på det gamle. Så vi tror på den fulde Bibel. Amen. Så spørger du mig, hvad er evangeliet? Så vil jeg sige, det er Bibelen. Bibelbogen. Så siger du, er der ikke nogen kroger, nogen hjørner, som ikke er? Ikke hvis du ser det i lyset af korset. Ikke hvis du ser det i lyset af opstandelsen. Men det må være din linse. Det må være dit fokus. Og så vil du se, at deri er der kraft til at styrke. Ser du også evangeliet som din kobling til evigheden og vejen til det evige liv? Paulus siger sådan her, at det er med åbenbaring af den hemmelighed, der har været hyldet i tavshed i evige tider. Jeg tænkte på det her, at det Paulus egentlig siger, det er faktisk, at evangeliet er rigtig gammelt. Det er ikke en sådan ny hovsa-idé, Gud han fik. Faktisk før syndefaldet, så vidste Gud,
hvad han kom til at gøre. Han havde allerede på lager evangeliet. For der står, at i Efeserne 3:9, hvad frelsesplanen er med den hemmelighed, som fra evighed af lå skjult i Gud, alle ting skaber. Så han havde det ligesom på lager. Han var klar med det. Han vidste, hvad det var, der skulle til for at frelse dig og mig. Så evigheden er kilden til budskabet. Så spørger du, hvor gammel er det budskab? Så må jeg sige, det er faktisk mere end 2.000 år. Det kan godt være, det blev realiseret for 2.000 år siden. Men de troende, som vi skal møde i himlen fra det gamle testamente, de kom til tro ved at kigge frem mod det, der skulle ske. Og os, som lever efter korset, vi kommer til tro ved at se tilbage på det, der skulle ske. Og en dag forenes vi alle i troen på evangeliet. Det er evangeliets frelse. Og du må også vide, at evangeliet, det er det, der bringer dig til himlen. Det er ikke gode religiøse tanker eller opbyggelige taler. Det er kraften i evangeliet, og det er budskabet om Jesus som frelseren. Og der står her i Romerbrevet 16, vers 20, men fredens Gud vil snart lægge Satan knust under jeres fødder. Hvor Herre Jesu Kristi nåede være med jer. Ja, tak for kaffe. Hvor Herre Jesu nåede være med jer. Det eneste gang, Paulus nævner Satan i Romerbrevet. Det er første og sidste gang. Og i Romerbrevet har vi den mest systematiske gennemgang af Paulus' forståelse af evangeliet, og så kommer der bare én sætning. Og der står ikke engang, men krigens Gud, eller magtens Gud, der står bare, fredens Gud skal snart knuse Satan under jeres fødder. He's under your feet. Under jeres fødder. Der står ikke engang under Jesu fødder. Under jeres fødder. Det er ikke sket endnu, han skal snart gøre det. Nogle gange så kan vi blive så optaget med det mørke og det onde og Satan, og vi ved, han har lige så meget magt i menneskers liv, som vi giver ham. Men husk på, at din største fjende, det er faktisk ikke Satan, fordi han er besejret på korset. Din største fjende, det er det gamle menneske. Det er din syndige natur og lidenskaber, som fylder så meget i Romerbrevet. Det er loven, som bliver et brohoved for fjendens virke ind i dit liv. Religiøsiteten. Det er, at du mister troen på evangeliet. Det er vranglærer. Det er alle de der kilder til fjendens forvirring i vores liv. Og det er derfor, når vi har overvundet dem, så er der bare én ting at gøre. Det er bare at sige, fredens Gud. Han skal nok klare ham. Og han gør det under dine fødder. Så lad være med frygt for evigheden. Der står, at når dagen kommer, så skal han blive bundet, den gamle slange, og han skal være lænket i 1.000 år. Og så når den tid er over, så kommer vi også til den periode, hvor han bliver kastet i ildsøen. Og helvede, kære venner, er ikke bange for at tale om evigt liv. Jeg er heller ikke bange for at tale om evig fortabelse. Og Bibelen taler om helvede, men der står i Matteus 25, at det er bestemt for Satan. Helvede har aldrig været Guds tanke for nogle mennesker. Men Bibelen fortæller om, hvordan han forsøger at lægge slør og forblænde mennesker og forføre mennesker, så de følger ham, i stedet for at følge Gud. Og Bibelen siger, at der er ingen grund til, at Gud tøver med at sende Jesus tilbage og hans andet komme til jord. Der er ingen grund til det, og det er hans frelses vilje. Han ønsker, at intet menneske skal gå fortabt, men at alle skal nå til erkendelse i evangeliet, frelsen i Jesus Kristus. Og derfor lader han vente på sig. Og Peter siger det til de første troende i sit brev, fordi de gik og ventede og troede, det var lige om hjørnet. Og så siger han, en dag er for Gud som 1.000 år. Og kære venner, der er lige gået 2 dage, siden han sagde det. Men han kommer igen. Jeg ved ikke, om han kommer den her tredje dag, eller hvornår han kommer. Men Bibelen siger, at Gud ønsker at frelse alle. Du kan ikke nævne et navn på en person, og så tænke, men det er Guds vilje at frelse ham. Jo, det er Guds vilje at frelse enhver. Kan I sige amen til det? Men han kan ikke tvinge sit ord igennem. Han kan ikke påtvinge sig. Han har respekt for din frie vilje. Der står, alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Han kommer ikke at diktere dig. Han kommer ikke at gøre dig til robot, men han respekterer, om du vil tage imod redningskransen i Jesus Kristus. Evangeliet. Det var det første budskabet. Det næste, det er, at han vil styrke din relation til det kristne fællesskab.
Hvis du læser Romerne 16, så er det faktisk måske en lidt undrende afslutning, eller en afslutning, der kan undre lidt. Paulus nævner 29 navne på venner og medarbejdere i menigheden i Rom. Og det var en menighed, han ikke engang havde været i endnu. Det var en kirke, han ikke selv havde plantet. Og alligevel så nævner han 29. Det har fået nogen til at tro, at det var en afslutning på et andet brev. Måske til Korinth eller noget andet, som lige var kommet ind her. Men jeg tror ikke, der er det store problem i det, fordi man kan også vende rundt og så sige, hvis Paulus har skrevet til en af de menigheder, han var meget fortrolig med og har været hos mange gange, så kunne det måske have været et problem for ham at nævne så mange af frygt for at glemme nogen. Men her så ser vi, at han nævner 29. De 9 af de ledere, han nævner, det er kvinder. De 20 er mænd. Og de kvinder, han nævner, det er kvinder, som var ansete ledere, som var arbejdere i menigheden, tjenester, som løftede og som bar. Det synes jeg er interessant i en kultur, hvor det ikke var typisk, at kvinden havde lederskab. Så mænd og kvinder var lige i forsamlingen. En anden ting, der er interessant i det her afsnit, det er at se, at der både var jøder og hedninger blandt de kristne i Rom. Det er tydeligt at se både på navnene og også nogle af de referencer, Paulus han gør sig. En tredje ting, som er bemærkelsesværdigt, det er, at der er nogle af dem, som havde navne, som indikerede, at de var slaver. Og andre var fri. Og der har du billedet til en menighed, hvor evangeliet har gjort dem et i Kristus. Uanset nationalitet, uanset køn, uanset social status, er det ikke det fantastiske ved evangeliet? At vi forenes ved evangeliet, uanset type, uanset alder, uanset baggrund, det er det, der er så fantastisk i menigheden. Så læg mærke til en ting, hvordan de mødtes, hvis vi læser fra kapitel 16, og så for eksempel i vers 5, hils også menigheden i deres hus. Det var et ægtepar, som boede i Rom, Prisca og Aquila, og han siger, hils menigheden i deres hus. Nogle gange så har vi det sådan, vi går i kirke, og det er en anden bygning, og så skal vi hjem, og så skal vi slappe af. Og så går vi i kirke. Prøv at lægge mærke til, her var kirke og hus, det var et. Vi får et billede af, at romermenigheden, det var en menighed, som var én kirke, fordelt på mange forskellige husstande. Det er det her græske ord oikos, som betyder husstand, som godt kunne rumme en 40-50 forskellige, både fordi der var flere generationer og tjenestefolk og deslige, så ofte var der meget plads til at være sådan nogle mellemstore fællesskaber, hvor man mødtes og delte evangeliet og opbyggede hinanden. Og når I kommer sammen, siger Paulus til menigheden i Korinth, så har I hver af jer noget at sige. Det var ikke så meget nakkefællesskab, som det var sådan en organisk menighedsfællesskab, hvor alle kunne tage et eller andet med, man havde på hjertet. Og jeg har bare lyst til at sige, hvis du spørger mig, hvad er kirkens adresse? Så det lette svar, det vil være hurtigt at sige Samsøgade 54. Men hvis du skal have mit svar, så er det Ribevej 27. Det er min adresse. Og nu spørger jeg dig, hvad er din kirkeadresse? Må jeg høre din adresse? Nemlig. Kirken er, hvor du er. Og jeg ved godt, der er en risiko i det, for nogle tolker sagde, men så behøver jeg jo ikke komme i en kirke. Jo, det var tydeligt, at der var et fællesskab på tværs af disse enheder. Der var en fælles vision, og kirkerne var i ental. Skriv til kirken i Rom. Skriv til kirken i Korinth. Der var et fællesskab imellem disse enheder. Og han siger også i vers 16, alle kristi menigheder hilser jer. Paulus var bevidst om, at menighederne var kristi kirker. Det var ham, der havde ansvaret. Det var ham, der byggede dem op. Og det han også er meget optaget af, det er at passe på, at der ikke kommer en forkert lærer ind. Pas på, at I ikke går på kompromis med evangeliet. Pas på, siger han i vers 17, jeg formaner jer til at holde øje med dem, der er i modstrid med den lærer, I har taget imod. For det skaber splittelse og fører andre til fald. Så pas på evangeliet. Våg over evangeliet. Pas på, at det bliver budskabet, der former fællesskabet. Og ikke noget andet. Kan I sige amen til det? Okay, det er ikke så tosset. Den tredje og sidste ting, jeg vil nævne, det er, at Gud vil styrke dig i discipleskabet ved evangeliet. Der står her, på Guds befaling gjort kendt for alle folkeslag for at føre dem til troslydighed. Prøv lige at sige troslydighed. Troslydighed var også et formål, Paulus tog frem i prologen af Romerbrevet, hvor han meget tydeligt skitserer i vers 5,
Af ham har vi fået nåde og apostelkald til at føre mennesker i alle folkeslag til troslydighed. Hvad er troslydighed? Jeg har sådan lidt svært ved at tage ordet lydighed i min mund, fordi jeg tænker, lydighed, det er sådan noget, mange danskere efterhånden, der er hundeejere, går på kursus for at lære imellem hunden og dem, at hunden skal blive lydig. Og vi kan godt have det der forhold, hvad er det for noget at tage ind i min relation til Gud? Tony Jakobsen, som talte til os ved pinsearrangementet nede i Maja, han sagde noget, som satte sig i min bevidsthed, da han holdt talen. Han siger, åndelig modenhed, det er den hastighed, der går fra, at du hører fra Gud og adlyder. Jeg kom til at tænke på, der står med Abraham, at Gud sagde til ham, du skal tage løftesønnen Isak, og så skal du bringe ham på offerhøjen. Og så står der, tidligt næste morgen, så stod Abraham op og drog afsted. Det der ord tidligt, det fortæller Abraham, var en troens far. Og jeg spørger, hvor lang tid går der fra, at Gud peger på noget i dit liv, som du skal gøre, til du får det gjort? Det er troslydighed. Det er mere end tro, for tro det er det græske ord pistis, som har at gøre med tillid til Gud. Men den levende tro vil altid vise sig i handling. Og derfor er der ikke, og jeg har svært ved at forstå, hvorfor Martin Luther havde så store problemer med Jakobs brev. Han kaldte det for et stråbrev. Fordi Jakob betoner den ene side af troens liv, nemlig at tro uden gerninger er død. Og han siger, du kan ikke blive retfærdiggjort uden ved gerninger. Og Martin Luther var så optaget af Romerbrevet og Galaterbrevet, hvor det var troen, der ledte til retfærdiggørelse. Men for mig at se, så påpeger Jakob frugten af troen. Du kan ikke have den levende tro i hjertet, uden at det udtrykker sig i dit liv og din handling, for ellers er det ikke virkelig sand tro. Og på den anden side, så er Paulus optaget af, at det ikke er gerningen, der kommer først, det er troen. Og jeg fandt sådan en skitse her, som godt nok er på engelsk, men jeg vil lige tage den igennem, at dem, der er irreligiøse, de siger, jeg lever, som jeg har lyst til. Dem, der er fyldt af evangeliet og vil følge evangeliet, de siger, jeg er accepteret af Kristus. Derfor adlyder jeg. Og så er der de religiøse, jeg adlyder, derfor bliver jeg accepteret. Hvad for en kategori er du i? Paulus vil gerne, at du er i den kategori, hvor du siger, jeg er ikke frelst på grund af gode gerninger, men til gode gerninger. For hans værk er vi skabt i Kristus Jesus til gode gerninger. Fordi hans nåde er så stor, fordi det ikke er ved fortjeneste, men ved nåde. Fordi han frelste mig, da jeg var fjende, og elskede mig, da jeg stadig var på afstand af ham. Derfor kan jeg ikke lade være med at ære ham og tjene ham. Og hans liv er blevet mit liv, og forvandlingen er sket. Så er troslydighed også noget med rækkefølgen i dit liv. At evangeliets fakta, det må være det, du bygger dit liv på. Det skaber tro. Og så må følelserne komme deraf. For nogle gange, så kan følelserne spille os et pus, og så kan vi stå op om en morgen, og så kan vi føle, at jeg har en dårlig hård dag, og Gud er imod mig, og det hele det ramler for mig. Så må du tage evangeliets fakta, og så må du kigge ind i spejlet, og så må du sige, hvad er det Gud, han siger om mig? Jo, han siger Romerne 8. Han siger således, hvis Gud er for mig, hvem kan så være imod mig? Og så kan du tage Romerne 8:28. Hvem vil fordømme, at Kristus Jesus er død? Jeg er meget mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd, og han går i forbøn for mig. Hvem kan skille mig fra Kristi kærlighed? Kan dårlig hårdag? Nej. Kan minus på kontoen? Nej. Kan smerter i ryggen? Nej. Hvad kan skille mig fra Kristi kærlighed? Nød eller angst? Det er godt nok ikke sjovt at være angst. Fordi nogle gange så tænker du, jeg prøvede at være så angst, at jeg faktisk ikke kunne bede. Og jeg var sikker på, at jeg var alvorligt syg og snart skulle dø. Og det var lige meget, hvad folk sagde til mig, jeg kunne ikke rumme det. Men tænk så, det kan ikke engang få mig væk fra Kristi kærlighed. Forfølgelse, sult eller nøgenhed. Nogen, der har oplevet forfølgelse i ugen, der er gået. Nogen, der er blevet sult, er på slankekur. Er der nogen, der har oplevet nøgenhed? Okay. Åh, det var ungdomspræsten. Det må han så lige selv følge op på. Det var, at vi skal have løftet hans løn lidt. Og jeg kan få lidt klude på. Far eller svær? Så står der, men i alt dette mere end sejrer vi ved ham, som har elsket mig.
For jeg er vist på, at hverken død eller liv, eller engle eller magter, eller noget nuværende eller noget kommende, eller kræfter i det høje eller i det dybe, eller noget andet skabning, kan skille os fra Kristi kærlighed. Amen. Guds kærlighed i Kristus Jesus. Hold fast i det. Hold fast i det. Det er fakta. Det er det, du har brug for at vide. Det er selve kernen, som vi skal leve på i Jesu navn. Vi nærmer os afslutningen. Jeg skal bare lige have den her sandhed med os. Lever du for at gøre evangeliet kendt for alle folkeslag? Paulus siger på den her måde, jeg regner ikke mit liv for nogen betydning, når jeg bare må fuldføre mit løb og den tjeneste, jeg har våget fra Herren Jesus, at vidne om evangeliet om Guds nåde. Han siger alt andet, det er ikke så vigtigt for mig. Der er én ting, der er vigtigt. Det er at gøre Jesus kendt. Det er at sprede evangeliet. Hvad lever du for? Hvad står du op om morgenen for? Er det bare for at passe et job? Eller ser du, Gud har placeret dig der for at sprede evangeliet? Hvad lever du for? At gøre evangeliet kendt, det er vores kaldelse som kirke. Det er din kaldelse. Og så slutter han med at sige, ham, den eneste vise Gud, være ære ved Jesus Kristus til evig tid. Amen. Og i det er der et spørgsmål, for evangeliet dig til at bringe ære og tilbedelse til Gud? En sætning, der er gået igen i Romerbrevet, det er, for at ingen skal have noget at rose sig i. Der er ikke plads til ros af os selv eller hinanden. Der er plads til ros hos Gud, som gav Jesus. Og hvis ikke evangeliet får dig til at tilbede Jesus mere, fylder dig med taknemmelighed, så har du brug for at blive fornyet i det budskab. Du har brug for at blive fornyet i budskabet, også hvis du begynder at hænge lidt med mulen i fællesskabet og ser fejlene frem for mulighederne. Hvis ikke du har en kærlighed til Kristi kirke, så bliv fornyet i evangeliet. For det er ved evangeliet og den første kærlighed til Kristus, at du ser med nye øjne os ind i fællesskabet. Så til sidst, hvad trænger du til, at Gud han skal styrke dig i ved evangeliet? Skal han styrke dig i budskabet? Skal han styrke dig i fællesskabet? Skal han styrke dig i discipleskabet? Prøv at tænke over det et øjeblik, og så vil jeg bede en bøn for dig og med dig. Tak, Jesus. Tak for din nåde, Kristus, at du kom. At du blev sendt af din far i himlen til os, og du mødte os, hvor vi var. Du elskede os, mens vi endnu var fjender. Og du frelste os, og du gjorde os retfærdige. Tak fordi vi kan tage imod evangeliet den her dag. Tak fordi vi kan lade os styrke ved det evangelie, som frelste os, at det kan styrke os. Her jeg beder for dem, som har brug for at blive styrket i deres ben, fordi de går skævt i deres vandring med dig. Som har brug for at blive styrket i deres hænder, fordi de ikke længere handler evangeliet ud i deres liv og lever evangeliets kald værdigt. Jeg beder for dem, der har brug for at blive styrket og helet i deres sind i forhold til, at følelserne spiller dem et pus. Tak for, du kalder dem tilbage til evangeliets fakta. Til den virkelighed, som er beskrevet også i Romerbrevet. Tak for det, Jesus. Og mens vi er i bøn, så har jeg også lyst til at spørge, om du har taget imod Jesus Kristus som din personlige frelser. Er du sikker på, at han er kommet ind i dit hjerte, at han har fået lov til at gøre sit værk, så du, ligesom der står i Romerne 16, er i Kristus Jesus? Er du der i ham? Mens vi er i bøn og sidder med lukkede øjne, så har jeg bare lyst til at spørge, er der nogen, som vil sige ja? Jeg vil gerne være i Kristus i dag. Flyttes fra mig selv over i ham. Fra mørke over i lys. Så løft din hånd op der, hvor du sidder, og tag den ned igen. Og jeg vil gerne bede en bøn med dig og for dig. Ja, sæt din hånd. Er der flere? Jesus Kristus. Du vil have vished om evigt liv. Ja, jeg ser også din hånd op bagved. Du vil have vished om evigt liv. Evangeliet bygger bro ind i det evige. Modtagelsen af Kristus Jesus. Nu beder vi i fællesskab denne bøn. Kære Jesus, kom ind i mit liv. Lad det blive til forvandling indefra. Frels mig. Tilgiv mig. Gør mig til en ny skabning. Til Guds barn. Hjælp mig til at gøre Jesus til herre i mit liv. Og leve i troslydighed over for dig. I Jesu navn. Amen.